Vi sluttede ligesom af med, at verden jo allerede er her. Det synes jeg var som... Det er jo fuldstændig rigtigt. Men er vi gode nok? Nu spørger jeg både Mikkel og Elisabeth, fordi I, altså, det er jo virkelig jer, der står med den der en meget stor interaktion og dialog i det, vi snakker om, når vi lukker op. Er vi overhovedet gode nok? Nu har vi også kunnet snakke nationalkulturpolitik og alt muligt andet. Jeg tænkte på, skal det hedde nationalkulturpolitik, eller burde det ikke bare hedde en kulturpolitik? Altså undskyld mig, fordi der ligger noget i, når den er national, så har vi jo nærmest ekskluderet jer. Altså er vi overhovedet, har vi egentlig jer med inde, når vi snakker kulturpolitik? Det håber jeg, altså, fordi jeg synes, verden hænger stadig mere og mere sammen, selvom den selvfølgelig også bliver mere fragmenteret, men den er der. Og den trænger sig på fra alle hjørner. Når vi nu inviterer en masse kunstnere hertil, som danskerne ikke kender, så har vi jo det, som du beskæftiger dig med, et markedsføringsproblem. Fordi hvor mange danskere, uanset hvor store helsidesannoncer vi putter i Jyllandsposten, eller i Berlingske Tidende, eller Information, hvor mange kan vi logge ind til at se samtidskunst fra Bangladesh? Det kan være rigtig, rigtig, rigtig svært. Og derfor så har vi jo også prøvet at få en masse danske kunstnere engageret. Vi har et meget fint samarbejde med for eksempel Aalborg Universitet, som synes, at det er vigtigt for udviklingen inden for mange fag, at have kunstnere med ind over. Og derfor har Aalborg Universitet skabt inde i Karolinelund i Aalborg, hvor vi har festival, et verdensuniversitet. De genoplever et verdensuniversitet. Fordi det var noget, der på et tidspunkt bragte verden til Danmark. Nu gør vi det igen. Så derfor har vi en hel uge, hvor studerende fra universitetet, professorer og kunstnere fra fjerne dele af verden taler om samfundet. Det er jo en måde at skabe aktivitet og liv også omkring billedkunstnere fra Bangladesh. Fordi vi ved godt, at hvis ikke vi har nogen med, som folk kender og føler sig trygge ved, så flytter vi os ikke ud af vores comfort zone. Fordi vi går efter det, vi kender. Så det er sådan en kombination, og heldigvis er der mange danske kunstnere, der gerne vil det her, og nysgerrige, og gerne vil dele inspiration og lære af folk, der kommer udefra og omvendt. Så det er sådan, ja, jeg synes, folk er meget åbne, men... Men har vi fokus nok på det? Altså, er der politisk nok fokus på det? Fordi der er vel hele tiden det her med, kan det betale sig? Altså, hvad får vi ud af det? Den ligger vel hele tiden som undertone. Men som kunstner bliver man sgu lidt nødt til at være lidt ligeglad og tro på, at man, hvis man har noget på hjertet, så må man bare blive ved med at insistere på det. Og så tro på, at folk også opdager kvalitet, når de møder det. Hvis nu folk synes, at det er noget lortekunst, de kommer ind og ser, så er det ligegyldigt, så virker det ikke. Og derfor har vi selvfølgelig et kæmpe ansvar, når vi inviterer kunstnere hertil, som ingen kender i Danmark, så har vi et ansvar for at invitere nogen, som også kan brænde igennem her. For at flytte folk, og for at sige, gud, det kunne jeg godt tænke mig at prøve mere af, eller det vil jeg gerne en anden gang. Så der har vi et tungt ansvar til at prøve at vise den rigdom og den kvalitet og de kompetencer, som findes, og få folk gjort nysgerrige på dem. Mm. Og så sideløbende det, så har vi jo en anden flanke, vi tager fat på, og det er de unge. Fordi vi har også et ungdomsprogram, ja, hvor vi inviterer unge kunstnere fra for eksempel Vestafrika og fra Kongo og fra Kambodja og andre steder i verden, hvor de kommer med noget spændende, enten hiphop, musik, litteratur, til at arbejde sammen med danske skoleklasser på de ældre trin. Og det er helt magisk, hvad der kan komme ud af det. Mm. Altså der så vi for eksempel, der er noget, der hedder Lommefilm, hvor de der, især synes jeg, det var interessant at se nogle af de der teenage-drenge fra en skole, vise de der film, og afrikanerne hjalp dem med at droppe den der blufærdighed, de har, når de skal tale om, jamen hende pigen der, og min kæreste sover. Og så endte de altså med at lave en meget åbenhjertet film om det. Og der bliver jo lavet nogle partnerskaber, som går ud over de kurser i skolerne, og som bliver sådan til længerevarende projekter. Så man kan sige, vi når så langt vi kan, og så med etablissementet og så videre, og så prøver vi at, ligesom at sige, så satser vi altså på fremtiden, fordi der går det næsten af sig selv. Ja, vi skal lige have salen med her. Andreas Rosmund, jeg er billedkunstner og med i Thy Arts, men for en hel del år siden, der var jeg med i Brande, der havde vi Remise Akademiet.
Og de næste godt 10-12 år kom jeg hvert år og besøgte det. Der kommer folk fra hele verden. Der kom en 5-6 stykker fra Danmark, en 5-6 stykker fra Norden, og så var der ellers fyldt op fra hele verden. De kunne komme fra Australien, Italien, Frankrig, Holland, og nu er Østeuropa, de var også med de sidste gange, jeg besøgte. Så vi har kontakterne. Men igen, det stoppede, fordi der ikke var penge til en ildsjæl, der kunne føre det videre. Og det er altid der, den hænger, det er, at vi er nok, der gerne vil, men når vi skal til at så begynde at hive penge op af vores egen lomme, så kniver det sgu med at holde gejsten. Tusind tak, og der går vi igen tilbage. Det er helt utroligt. Alt hvad jeg har noget som helst at gøre med, det er penge. Ja, der var en her. Ja. For det første vil jeg gerne spørge, hvor mange af jer er afhængige af at få penge for at få jeres projekter til at lykkes. Står I så ikke der for at sælge jer selv? Jo. Jo. Er der noget galt i det? Nej, vi skal bare have det på det rene. Og så snakker vi om, er der noget, der skal ud? Så kan jeg sige, som jeg før har fortalt, jeg har rejst over hele verden de sidste 15 år. Var der noget, der blev kendt verden rundt, så var det Muhammed-tegningerne. Var det kunst? Det er der nogen, der vil sige. Hvem lavede provokationen? Var det kunstneren? Nej. Det var opfattelsen af kunsten. Og så kan jeg også fortælle jer, er det sådan, at vi skal bruge kunsten, så skal vi være klar til at tage dialogen. Jeg blev konfronteret med de skide tegninger. Alle steder. Jeg blev smidt ud fra vandrehjem og hotel, og hvad ved jeg på grund af de skide tegninger. Hvis ikke jeg havde bidt mig fast i bordene og kommet til at snakke med de mennesker, så havde de bare herpet mig ud. Men jeg sagde, at jeg ville vide, hvorfor I ville smide mig ud. Og så tog jeg dialogen. Jeg tænker, at jeg har sammenlagt brugt et år af mit liv på at diskutere de skide tegninger. Ja, og altså, når vi nu, jeg vil godt lige slå fast her, at panelet her står her, uden at få noget som helst for det. Og jeg er blevet bedt om at komme og bruge deres tid osv. Så de står her ikke for at sælge noget som helst, de står her for simpelthen at være med til at sørge for, at vi får et godt kulturmøde. Så det vil jeg godt lige gøre helt klart opmærksom. Så det synes jeg, det er den ene ting. At selvfølgelig har jeg altså en drøm og noget, som jeg rigtig gerne vil have mange, mange flere til at brænde for. Så okay, det er ikke et produkt, men jeg har et budskab, og det er derfor, jeg står her, som jeg gerne vil have ud. Ja, og så har vi en nede fra, hvor var det? Det var heroppe, ja. Hej, jeg hedder Per, og jeg har lige en lille korrektion til det her med billedkunsten i Ikast Brande. Rent faktisk så eksisterer det stadigvæk, og det eksisterer i en lille landsby med cirka 500 indbyggere, hvor de lokale folk arbejder sammen med de her kunstnere stadigvæk. Og det var en måde at få det til at overleve på i det hele taget. Jeg tror måske, det binder lidt op til det spørgsmål, som jeg har også til paneldeltagerne, og det er, hvad er det for nogle muligheder, man, eller hvad er det, man kan gøre for at tænke ud af reservaterne? Altså, jeg tænker reservater men på den måde, at man har det lokale, man har det nationale, man har det regionale og man har det internationale. Men hvordan får man forbundet de her forskellige ting, så det giver en mening? Altså en mening også for den enkelte borger, der er det her enkelte sted, men også på et helt overordnet plan omkring den verdensudvikling, som man gerne vil have fremadrettet. Og hvor ser I det placeret hen helt præcist? Ja, skal vi tage en hurtig runde på den? Ja, det passer nemlig lidt med det, jeg godt ville have sagt før, da du talte om de unge. Og det er, at nu kommer jeg så også fra dansens verden, hvor det er naturligt ikke bare tænkt nationalt. Der var en, der sagde, at Danmark var for lille et sprogområde til ballet, men det er jo ikke sandt. Men altså, de unge, de tager jo så ud for at uddanne sig rundt omkring, især inden for dans.
Og så har jeg lige fået at vide, og nogen kan korrigere mig, men at man taler om, at hvis man får, og man kan faktisk få sin SU, hvis man tager til Amsterdam for eksempel til en danseuddannelse der. Og det er jo den måde, det hele internationalt kommer i gang, det er, at man kommer hertil og ud og uddanner sig. Men der har jeg hørt, at den SU, man så rent faktisk får, hvilket er fantastisk, den skal man så arbejde et halvt år i Danmark, for at den ikke skal betales tilbage. Det er sådan nogle rygter, der i hvert fald går. Og så tænkte jeg, jamen for søren, så ødelægger vi det hele. Vi sender de unge ud, fordi de skal arbejde ude omkring internationalt, komme hjem ind imellem og ud igen. Og hvis vi så økonomisk, det var penge igen, gør det umuligt, eller spænder ben for os selv, så er det uhyggeligt. Men det, jeg ved ikke, om det er sandt. Jeg håber, det er en anden. Men jeg synes, det spørgsmål, vi lige fik, hvordan kan vi undgå de der reservater? Hvordan kan vi undgå de der grænser og så videre? Jamen, det er jo lige ved at få de unge ud og arbejde. Det er det, jeg mener, at man både internt og så ud omkring, at man i høj grad bygger det op omkring, at det er de unge, der skal i gang hele tiden. Nu ved jeg, at Mikkel og Elisabeth er nødt til at nå en flyver og har simpelthen travlt med alt deres internationale arbejde. Så derfor så får de nu ordet herinde i nu, sådan stille og roligt lister af, uden vi lægger mærke til det. Og det er mere så, at de ikke går i protest, så I ved hvorfor. Svar på spørgsmål fra salen. Jeg tror, at igen, som jeg startede med at sige, at det handler om nysgerrigheden, og det starter om at ture møde den anden, og ture kaste sig ud i det, så ved man ikke, hvor det ender. Det handler om at invitere folk ind, og prøve at tage dialogen, søg hen der, hvor der er mennesker, som man synes er interessante, gå i dialog med dem, spørg om de vil besøge en. Altså, det behøver ikke at være så stort eller så teknisk. Det handler om at skabe nogle interessefællesskaber og en udveksling. Og så kan den opstå alle steder. Den er opstået omkring Odin-teateret, omkring nogle mennesker, som brændte for en idé, og de skabte et teater, som har rejst verden rundt i 50 år. Det kan opstå alle steder, hvis man vil det, og hvis jeg har en lidt naiv tro på, at hvis man gør det godt, og der kommer noget interessant ud af det, som giver noget til andre mennesker, så kan man også godt finde noget penge til det, altså hen ad vejen. Ja, Elisabeth? Jamen, jeg er meget enig med min kollega. Jeg vil sige, det handler også om ikke kun at lukke op, men at lukke ind og invitere folk udefra. Fordi jeg tror ikke, jeg har set et eksempel på det, som ikke har ført til noget mere, og så bliver jeg inviteret den anden vej. Og der er masser af internationale netværk, man kan finde på nettet, inden for de forskellige kunstarter, inden for de forskellige typer kulturinstitutioner. Så vil jeg jo håbe, der også havde været nogle bevillinger, hvor man kunne søge udvekslingspenge og sådan noget. Det ved jeg ikke så meget om, hvad der findes. Men der findes rigtig mange globale og regionale netværk, man kunne prøve at kontakte, vil jeg sige. Ja. Godt. Så vil jeg lige sige her, tak til jer. Og I får lov til. Godt. Og når I stille og roligt forlader scenen, så synes jeg, at så vil jeg gerne se Ophelia og Ahmed. Please join us on the stage. Så vil jeg lige hurtigt switche til engelsk, fordi verden er allerede ankommet. A hearty welcome. I know that you have had a little translation. I would like you to tell us now, how do you look on Danish artists and culture from outside? Okay. I have to begin saying tak. Uh-huh. Okay. Tak, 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 tak. In my personal experience, thanks to Denmark, I have learned many, many things. When I was very young, in the 60s, I had a teacher from Denmark, a dancer, Bodil Henkel, to whom I thank the perception that dance is not just for beautiful, tall, and long, and extremely incredible dancers that are impossible for us Mexicans with this kind of bodies. So she had an accident in her hip when she was very young, and she lost mobility of her leg, so that made her think that anybody can dance. Anybody can move their bodies according to what they are,
And I thank her that she did not say, you don't have a perfect body, you cannot dance. And she made a group of dancers that we expressed ourselves, and I thank her, my first contact with Denmark. Then I also saw Odin Teatret when I was very young, and I dreamed of a possibility of being imagination and mix of cultures makes a better expression. And I've been in Odin Teatret, and lately I performed there, and that makes one of the happiest moments of my life. Then I met Doris Palvio and Diana Palvio, who are travelers of the world and who love Latin America and Indian cultures of the continent. And they brought, thanks to them, to Images of the World, that painting and 17 murals that have traveled not just in Denmark, we've been in many cities, but in Norway, Sweden, Greenland, Iceland, and Russia, and made in each part that this exhibit has been done, children of the locality come and paint the same idea collectively. And nowadays in Greenland, there are murals in the walls. And that is thanks to Danish women who love culture of the world. So I just have to say thank you to all of you, each one of you, different ideologies, but that debate. And there was a politician here with no bodyguards, no machine guns or anything, and he received critics and he accepted it. And that for us is an example of what a society can be when everybody has the right to talk and debate and disagree. Which I think it is important because we are used to have just, if you don't have that point of view, you are my enemy. And I can see here that you collectively create this country that for me is an example of what any country could be if we were equalitarian as you are. So what I have to say is thank you to Denmark for so much example of the world. Thank you. Jeg skal bare lige høre, behøver jeg oversætte? I er med. Godt. Then, thank you so much. That was... My yes. Pleasure. Ahmed, you come from a country which are in the news for something completely different than culture. Yeah. I know that you are playing world music, the world are here, you are here in Denmark now. And of course I would like you, the same way, how do you look upon Denmark, but also to tell a little about to be an artist in your country. Yeah. Right now, yes. I've been talking a lot about that since I come here. You know? Well, I have to say that this is not my first time in Denmark. I was here twice before, and I love it here. It's quite nice. The Danish people are very welcoming and open-minded. And the Danish culture is quite rich, starting from the food. I love fish. I come from a north coast city called Alexandria, which we have a lot of fish over there. So your take on fish is very intriguing. And I was amazed to find out that there are a world of musicians, painters, sculptors, artists who we haven't heard of at all. I think that the Danish culture is so rich, but in the same time it is so introvert.
It is looking inside rather than looking outside. And it has to do with marketing and sales at the end of the day. You know, this is also something I do for a living. So I think that you have an incredible brand here, an incredible product, but you need a marketing agency to sell it properly, you know. For example, I've met with Benjamin Koppel, who is the grandson of Herman D. Koppel, who was one of the greatest artists in the history of Denmark. But remarkably, I haven't heard of him before. And I play world music. I've traveled to more than 50 countries playing music and meeting people for business, etc. But I haven't heard of the guy. So you really need a good agency to do that. I'll give you another example. Show of hands, how many speak English? All right, like more than 90%, right? Mm-hmm. How many of you heard of Oud? One, two. Oud. The instrument. Yeah. Yes, the instrument. Yes, of course. Yeah. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10% of us here heard about Oud. Huh? How many heard about Kanun? 3, 4. No. Yeah. 4, 5. Yeah, so that's another instrument. And those are very popular in Egypt. So the thing is that I think it's also mutual. Denmark needs to look outside, and also the world has to reach to it. And this is where people like me come in and offer a hand and present our own culture in a way that you guys can understand. And how do you do that? I mean, in your music? Well, how many, I don't know if you, anybody have heard the music we played. We're called Maktoub Trio. We were playing yesterday on the small stage at 3. You? Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, it's climbing. Nice. All right. 10%? Nice. What we do is we take in the music that is original composition, inspired from our own cultures, our own scales and moods and way of dealing with music, and combine that with in a form that is mainly driven from jazz, which has an intro or an A section and a B section, and then there is an improvisation session or section, and then we go back to an outro or somewhere else. And this is actually a format that does not exist where I come from at all in composition, but also in the same time it accommodates the music that we compose and makes you able to understand it, because this is a format that is universal. So this is an effort we're trying to do to make our own music more world friendly. Okay. Har vi nogle spørgsmål, vil jeg sige, her til vores internationale paneldeltager, så må vi bare lige markere. I would like just to know one thing. I'm in Egypt now to be an artist, to talk about culture. How would that be possible? Is that possible? How do you see the future for the cultural life? Well, I have to start by saying that culture is something that has been around in Egypt for 7,000 years. Yes. It is the land that inspired civilization, and we are very, very proud of that. And despite the shameful year we've had since the election of the Muslim Brotherhood President Mohamed Morsi in June 2012 until his removal in June 2013 in an ironic way, that year there was a lot of attempts of suppressing artists and diffusing and emptying the culture of all its meanings, closing up venues, attacks and lawsuits against people who speak up their minds. There was someone who said here, I don't speak Danish, but I use my head. So there is someone who was saying that when you're talking about, when you disagree, you know, that's something that is not that doesn't make you necessarily my enemy, and you also repeated the same meaning that in Mexico, it's if you are not with me, you're against. That was the that's exactly the fascism thinking, but based on religious. This time has a religious mask, and so there were attempts,
very severe, in fact. Lots of my friends were not able to work because a lot of venues were closed. Many media figures who are opposing the Muslim Brothers ruling were actually charged with police criminal charges and dragged to court, and all of that actually did not make artists go into depression or lose hope. In fact, the Muslim Brotherhood government appointed a guy as the Minister of Culture, and it was actually very ironic seeing you as the Minister. It makes me sad, you know, because we had this guy as a Minister of Culture, you know. The guy wrote two books, and that's it. You know, he wrote two books, and he was all his qualification is that he belonged to the Muslim Brotherhood, and he was, in fact, an extremist who was part of a group that bombed a place some 15 years ago. That guy was appointed in charge of culture in our country for a year. However, me and my fellow artists, we organized demonstrations. We kept on protesting until all of that built up until the June 30th, and this guy and his similar calibers were actually removed. Okay. And I see the future, if I may, the future is actually bright. Because, yeah, we've been, we had a detour in some fascism and religious mayhem, but now we're back on track. Yeah, there is some violence and problems and turbulence, but that's a price you're going to have to pay, I'm afraid. Thank you so much. So, thank you. I'm just turning to Danish. I would like that you stay on here, because just as a statement, when we are talking about international exchange, that I think that we are together here on the panel. So I will switch to Danish. Lige en ting, når vi snakker om at forbinde verden, Jens F. Jensen, Aalborg, det digitale, er det kommet godt nok ind? Altså, fordi det er som om, at vi snakker, der er den rigtige kultur og kunst, og så er der noget digitalt. Og så skal vi digitalisere vores kulturarv og så videre. Alt det, vi snakker om, altså det arabiske forår, var vel et eksempel på også, hvordan et samfund kan ændre sig via de sociale medier og så videre, så videre. Altså, har vi overhovedet forstået, og har dansk kultur og kunst forstået, at det digitale er kommet? Jeg vil sige nej, og jeg har ikke noget projekt, jeg skal sælge her. Men der er jo rigtig mange potentialer i det digitale. Altså vi ved jo, ja, at tendensen går kun i en retning. Mere og mere viden, mere og mere kultur, flere og flere, mere og mere innovation, mere og mere forretning, mere og mere økonomien bliver flyttet over på det digitale. Ikke? Så det er ikke sådan noget, man skal være opmærksom på, men der er også nogle rigtig store potentialer, som man kunne udnytte, hvis man ville. Altså blandt andet innovationsdelen, der er der nu åben innovation, som man gør på nettet, altså fora, hvor alle kan byde ind i forhold til nye tanker omkring et bestemt område eller et bestemt problem. Det kunne man også udnytte i kunsten, ikke? Altså en anden tendens med internet og netværkskommunikation, det er jo også, at brugerne får langt mere at skulle have sagt, at de nu kan medskabe, altså det man nu kalder co-creation, ikke? Ja. Altså at det ikke er envejskommunikation, det er ikke kunstneren, der laver det, det er ikke afsenderen, det er ikke det store mediehus, der laver det, men de lægger rammerne til rette, og så er det brugerne selv, der byder ind. Ikke? De bliver faktisk en slags indholdsproducenter, ikke? Hvor institutionen bare bliver den, der redigerer det, eller den, der håndterer det. Ikke? Og vi var også inde på nogle af de andre, der er om crowdfunding, altså det med, at man selv bestemmer, hvis der er noget, man gerne vil have, så har man en lille mikrobetaling, og så kan man være med til at finansiere en plade, film, whatever. Ja. Og det vil sige også en demokratisering af kunsten og kulturen på en helt anden måde. Præcis, ja. Altså en mere ligeværdig forhold mellem afsenderen og modtageren, ikke? Eller alle bliver i princippet. Men det internationale potentiale, der ligger i en digitalisering, der hvor du siger, der kommer nogle kraftcentre, nogle hubs, nogle communities, hvor vi ser det. Ja. Hvorfor har vi ikke forstået det? Er det fordi, der er et kulturministerium og et erhvervsministerium, og de ikke snakker sammen, eller hvordan ser du det? Ja. Altså det er nok en del af årsagen, at der er for meget sektortænkning og silotænkning i ministerierne. Men der kommer jo ære til rapporter. Altså det er jo den måde, man kan se det på i Danmark. Der bliver skrevet
rapporter, som peger på det her potentiale, ikke? Men der er meget, meget få tiltag, som faktisk forsøger at gøre noget ved det, ikke? Og der kunne i hvert fald gøres meget mere, også i forhold til, at der faktisk er nogle muligheder, som ikke bliver udnyttet, ikke? Og det vil sige, at hvis vi nu skal lave et rigtig succesfuldt kulturmøde næste år, så vil du sige, og vi skal have en masse unge, og der skal alt muligt andet, så skal vi vel have det gjort meget mere digitalt, end vi har gjort i år, eller hvad? Det kunne man sagtens forestille sig, ikke? Altså, jeg tror, det er vigtigt, at man også mødes fysisk, ja, men man kan gøre nogle andre ting, ikke? Og man kan supplere det, og man kan gøre nogle helt nye ting ved at basere sig på de digitale. Og man kan få en dialog, og man kan få åbnet op, og præcis. Vi kunne måske også have fået verden med, og så videre. Ja. Ja, altså et større publikum, ikke? Og en større deltagelse, og muligheden for også, at der ikke var nogen, der står og taler heroppe, og nogen, der hører på, men at alle havde mulighed for at byde ind, ikke? Det er en ene ting, man kan udnytte. Den anden ting, som vi også er for dårlige til at udnytte, det er den kulturelle kraft, altså kulturen eller kunsten som innovation. Altså, vi har talt om markedet, det kunstmarked som produkter, ikke? Og vi har talt om den her meget brede ændring af kulturen, når man har kunst og kultur, ikke? At det skaber innovative miljøer. Men indimellem er der det, som man kunne kalde kulturdreven innovation eller kreativitetsdreven innovation, hvor man henter en kunstner ind i en virksomhed. Virksomheden har så en udfordring, de har et eller andet problem, markedsføringsmæssigt, produktmæssigt, organisatorisk, og så beder man kunstneren komme med nogle bud på den problemstilling, ikke? Og kunstneren har ikke nogen forestilling om, hvad der kan lade sig gøre og ikke lade sig gøre. Han kender ikke konteksten, så de kommer med 100 idéer. 90% er rigtig umulige at gennemføre, men måske er der blandt de sidste 10% nogen, som er rigtig geniale, og som virksomheden aldrig nogensinde har tænkt på. Ikke? Altså det her frugtbare møde mellem kunstner og virksomhed, kunne man også satse meget mere på. Ikke? Og der skal kunstneren jo også være villig til at gå ind i sådan et mere samfundsnyttigt perspektiv, ikke? Altså tage et ansvar i forhold til innovation. Og kunne man ikke forestille sig også, at Else repræsenterer hele folkeoplysningen og folket, som sådan præcis. Vi har snakket meget om, at den også kan få en stemme præcis. Her via det digitale, som den ikke har i dag. Ja, helt sikkert. Godt. Elisabeth Gerner, hvis du nu skulle kigge og sige, hvad er den største forhindring for, at vi får lukket op, som vi har snakket om? Helt konkret. Hvad vil det så være? 1864. 1864. Okay. Og at vi har smidt Norge og de vestindiske øer, og en masse af det, der ikke ligner os selv, det har vi simpelthen smidt ud, det er ikke dansk. Og det har altså givet os, altså på trods af, hvad vores meget venlige udenlandske venner siger, så har det jo givet os en eller anden form for indadvendthed, som har fungeret udmærket i det 20. århundrede. Hvor vi jo takket være, at vi virkelig har stået sammen, og vi er blevet et folk, har fået udviklet et fuldstændig fantastisk velfærdssamfund. Men det har også gjort os måske en lille smule dovne. Nu står vi så her i det 21. århundrede, hvor vi bare kan se, at den økonomiske vækst fortsætter ikke, og vi har problemer med en hel masse af vores etablerede systemer. Og der er det så, at den her internationalisering bliver så vigtig. Fordi det er udefra. Og udefra, det kan være egentlig, det kan også bare være for udkanten af Danmark, udkanten af det menneskelige, og selvfølgelig også fra resten af verden, at vi skal hente inspirationen til, hvordan kommer vi videre? Hvordan udnytter vi vores ressourcer meget, meget bedre, end vi gør? Hvordan kan vi producere mere for mindre til flere? Så altså dybest set så, det vi skal øve os vældig meget i, og som jeg også synes, vi kan få ud af det her med, det er hospitality. Det er hospitality er gæstfrihed. Altså, og det er ikke bare det der med, at vi skal tage imod en masse fremmede, der ligesom skal komme ind og slå sig ned i Danmark. Nej, vi skal tage imod anderledes idéer. Vi skal blive gode til det der med at se, at der er muligheder i den anden. Med et enkelt eksempel. På Designskolen, der har vi arbejdet med en social institution for fysisk og psykisk handicappede. Vejle Kommune, de spurgte os efter, kunne I hjælpe os med, at den her institution bliver mere åben, så at naboer og familier og folk, der bor omkring, de har lyst til at komme ind. Vi gik så ind og begyndte at lave en research for at finde ud af, hvorfor kommer de der ikke? Og det hænger simpelthen sammen med, at den kompetence, man kan sige, der hedder gæstfrihed, der er ingen, der bliver bedt om, intet personale bliver bedt om at putte den i håndtasken, når man går på arbejde om morgenen. Så derfor så er der ingen, der siger velkommen her, hvis nu du kommer og siger, kunne jeg komme og gøre et eller andet, som vil gavne Alfred.
der måske ikke kan noget som helst, som ikke kan spise selv, som ingen sprog har osv. Men som selvfølgelig har brug for mellemmenneskelige relationer. Som har brug for, at der er nogen, der kærer os om ham, ud over dem, der er ansat til at passe på ham. Så det vi kom frem til, det der var, at vi skulle designe gæstfrihed. Vi skulle simpelthen prøve at finde ud af, hvordan sørger vi for, at almindelige mennesker, de føler sig velkomne, når de kommer på den her institution. Og hvis vi nu skal tage det op i et makroperspektiv, så er det det, det handler om i det hele taget. Fordi mange steder har vi en masse idéer, en masse energi, som vi kan bruge til at løfte det her samfund. Og det er den, vi skal blive rigtig gode til at tage imod, til at åbne os overfor. Og det er det, jeg synes, internationalisering kan hjælpe med. Det er derfor, vi skal rejse til den tredje verden. Opleve, hvordan de arbejder med deres fællesskab, hvordan de tænker fællesskab, hvordan de tænker forhold mellem individ og fællesskab. Vi har så meget at lære af de andre. Tak, Elisabeth. Se. Så vil jeg godt lige her, for vi nærmer os sådan, hvor vi er ved at slutte af, så vil jeg godt lige bringe, Bente, den enkelte kunstner. Der bliver snakket om alt muligt andet, og det ved jeg i 48 timer, end om den enkelte kunstner, de vilkår, den kamp det er. Der er ikke noget sikkerhedsnet. Man skal mange gange kæmpe med uden penge. Man skal kæmpe med sig selv. Og samtidig skal man så være en del af en større fortælling. Hvad ser du som den største udfordring lige nu på for dig som den enkelte kunstner, eller hvis du repræsenterer kunstnerne lige nu, på for det at lukke op, for det at kunne bevare håbet, visionerne, tænke stort, utopia, eller er der en flamme i hver en kunstner, der gør, at uanset hvad omstændighederne, så brænder den? Det er et veldig stort og vanskeligt spørgsmål at svare på kort tid. Fordi, men sådan er det jo. Ja, fordi at, jeg tænker at selvfølgelig, hvis man virkelig brænder for noget, hvis man er kunstner og har noget at sige, så brænder man for det. Og det gør man i alle kulturer, har gjort det til alle tider, og vi gør det her, uanset hvilke samfundsforhold vi lever under, som vi har hørt vores venner her også. Og den branden, tror jeg rett og slett, den kan man ikke slukke, ikke engang i totalitære, diktatoriske samfund. Men det betyder ikke, at man ikke skal prøve at lægge forholdene til rette der, hvor man kan. Og vi er jo heldige at bo i en del af verden, som, hvor det ikke handler om at overleve fra dag til dag. Selvom veldig mange kunstnere beveger sig på den kanten veldig ofte. Og det at lægge forholden til rette, det handler jo selvfølgelig veldig mye om kulturpolitik og penge, men det handler også egentlig lige så mye om det, som Elisabeth snakker om, om en åbenhed og en gæstfrihed. Og jeg tror det vigtigste ordet egentlig er respekt. Det handler om respekt for kunstneren som en ekspertise, som en fagperson, som en som har, enten vi har haft uddannelsen, eller vi har haft et langt liv med erfaring i kunsten, så har vi noget at komme med, som er anderledes, fordi at vi lever af de her drømmene og utopiske visioner, som i veldig mange tilfælde kan konkretiseres, hvis de bliver taget imod, og man får, hvad skal jeg sige, jødning til den troen man har. Og det handler om gæstfrihed, det handler om åbenhed. Og ligesom det gør med at tage imod de vi kalder for fremmede. Fordi vi, jeg vil sige som kunstnere, så er vi på en måde også de fremmede. Vi er et skridt udenfor. Der er veldig mange ting, som ikke på en måde hører hjemme i vores tankeverden, eller som vi er nødt til at rydde væk for at kunne have plads til at udvikle de visioner og drømmene. Og jeg oplever jo det, efter at have flyttet til Danmark langt ud på landet, for det første oplever jeg jo selvfølgelig, at der er en veldig stor forskel mellem respekten for de, som bor centralt, og for de, som bor i det frygtelige
uttrykket som man kaller for utkant. Jeg har bodd altså virkelig downtown London i mange år og kommer opp til enda en grusvei på Lars Tynskids mark. Og det det helt bokstavelig, men jeg har jo fått rom og luft i tankene og opplever også en fantastisk imøtekommenhet av altså vi bor virkelig midt i Gyllehavet med store gårdsbruk rundt omkring. Og de har respekt for at vi som kunstnere går inn og konsentrerer oss og arbeider hårdt, liksom de gjør med sine gårder og sine områder. Men den samme type, altså den samme type respekt for det som de fremmede kommer med, og vi som kunstnere kommer med, det tror jeg er så viktig å forstå, at det er respekt det handler om, og derifra kan man komme langt. Takk skal du ha. Og vi kan lige nå et enkelt spørgsmål. Ja. Ja, jeg hedder Sandra, og jeg bare studerende. Ja. Og jeg tror, en af de få, der sidder herinde, som ung og som en anden etnisk baggrund end dansk. Men nu har du lige været lidt inde på det her, om at vi skal respektere fremmede. Og jeg tænker også, det der med at lukke op og den her internationalisering osv., som I står her og snakker om, handler det egentlig ikke om, at vi også skal lukke op for andre kulturer osv.? Altså, er det egentlig det, der Danmark er kendt som at være en af de mest lukkede lande? Altså, sådan er det. Sådan ser min familie på det i hvert fald. Alle dem, jeg kender, hvordan integrationen er og så videre. Er det ikke der, vi skal starte? Så vi kan i hvert fald sige, jeg synes, det er en rigtig, rigtig fin bemærkning her. Er det ikke der, vi skal starte med at lukke op? Det kan man jo sige. Det var det, vi også startede med her. Så det vil jeg lade lige her nu blive det sidste egentlig for denne her paneldebat. Så synes jeg, vi skal give en rigtig stor hånd til vores paneldeltagere. Og I må gerne gå ned. Tusind tak. Og tusind tak, fordi I kom. Ikke for at sælge noget, men for at være med til at bidrage til kulturmødet. Jeg vil sige her, at nu er vi jo ved, det er ligesom de olympiske lege, ikke? Så skal vi snart til at sige farvel og afsked. Jeg vil sige kl. 14.30, og nu skal jeg lige se over på arrangørerne, at kl. 14.30 har vi jo så, kan vi sige, det officielle afslutning. Så det er ikke rigtigt. Hvornår har vi det? Det går vi lige på nu. Godt. Ja, så vi åbner lige dørene. Og det vi så, ja, der kan vi lige se. Og det vi i hvert fald kan sige, det kan jeg lige sige lidt i mellemtiden, det er, at kl. 14.30, det var derfor, jeg havde fået den ind, så er det sådan, at Berlingske Tidende, som har dækket det her meget intensivt, de lægger så hele kulturmødet ud på nettet, med alt, hvad der overhovedet har været, betragtninger, artikler, features og alt muligt andet. Og det gør man så, fordi at man sidder og dækker kulturmødet, indtil absolut det sidste er sagt. Og det synes jeg godt, vi kan give et lille klap for det er en københavnsk avis. Se, det der også har foregået her, lige siden vi startede, det er, at der har været gravet herude. Der er nogen, der har gravet, og så har der også været nogen med noget sminke på, som skiftede fra flere gange om dagen nogle gange, og som også blandede sig lidt ind imellem. Og det har jo været, lige i starten var man jo ikke rigtig klar over, hvad skete der, men jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at se Inge Tranter heroppe, som, nu ved jeg slet ikke om Michael, som går deroppe, har tænkt sig at komme ned, eller måske bare være derfra. Men der skulle jeg godt tænke mig, at vi giver en stor hånd til dem begge to. Og jeg synes også, at det er på plads efter 48 timer at sige, hvad er det egentlig, der er foregået? Jamen, vi har et projekt,
som er stået på siden 2009 egentlig, hvor jeg bor tæt på, hvor Bente bor, ude på Lars Tønskeds mark. Jeg mødte Michael så ude hos Bente, og vi snakkede lidt om et projekt, og så blev det faktisk til et projekt, som var at udforske nogle kjoler, som Michael havde, fordi Michael han er en kvinde i en mandskrop. Okay. Og jeg var også lige flyttet fra London og skulle lige finde mig selv i det her meget, meget, meget stille landskab. Det bliver meget stille efter London. Ja. Men egentlig synes jeg, det var virkelig, virkelig flot. Og højt himlen, og der var mange spændende mennesker, som jeg lige pludselig mødte. Og jeg anede ikke, der var så mange spændende mennesker ude på marken der. Men det vi så gjorde, var at udforske en serie kjole, som han havde pakket ned, og som han synes havde en historie. Og det var måske lidt som eventyr. Nu kaldte vi projektet for glaskjolen, fordi det minder også lidt om Askepots sko, men lidt sådan større omfang, fordi man kan jo ikke gå i glassko. Man kan heller ikke gå i en glaskjole uden at tage skade. Så det er jo kun en eventyrlig kvinde, der kunne gøre det. Og det er jo sådan set aspirationer fra Michaels side om at være den her fantastisk eventyrlige kvinde. Og jeg tager rigtig meget for givet ved at være en kvinde. Jeg går ikke i kjoler, jeg går i bukser for det meste, og ja, går ikke så meget ud af det. Men vi tog ud i landskabet og fotograferede kjolerne, mens Michael... Altså, den måde, den foregik på, var, at han lavede nogle performancer med kjolerne. Og så løb jeg efter med min kamera og forsøgte at få det billede, som ligesom fangede øjeblikket. Og vi endte med at vælge 30 billeder ud, og så sendte dem ind til Port 2010, og så se, om vi kunne komme med på det. Det gjorde vi så. Og så begyndte vi også at bygge på en fysisk kjole, og det bliver så til glaskjolen. Og hvad er det, den skal så? Jamen, den er en del af projektet, og projektet skal jo afsluttes på et tidspunkt. Ja. Og det vi gør nu. Men det vi også gør, ligesom alle eventyr, nu snakker vi om at lukke op. Eventyr, de har været tværkulturelle gennem alle tider. Altså man har Askepot, den kan findes i alle kulturer i forskellige sammenhæng og forskellige fortællinger. Så er der et stedmor til stede i stedet for en dum far, som ikke kan finde ud af noget. Og så sker der det uheld der, som kvinden skal ligesom finde. Hun skal være ressourcestærk nok til at finde vejen ud af. Så det er det her ressourcestærke kvinder, som kjolen projektet snakker til. Det vi gør nu er, at vi afslutter projektet, og så giver vi kjolen videre til en ny generation. Okay. Så vi har vores fortælling om kjolen, og vi graver den ned. Altså den ikke... Altså en nedgravning, det kan også være, at vi siger, at det er sådan en oplæring under jorden. Og det er den, I har gravet her i de 48 timer. Og så når vi slutter den til, så kan andre projekter komme ud af det. Ja. Og det ene projekt, som er meget konkret for Michael, er et projekt sammen med sin mor, hvor de rejser rundt til alle de steder, de har boet, da han var barn. Okay. Det synes jeg. Så fik vi forklaring. Tak. Tusind tak. Se, jeg har lovet ganske kort lige nu at opsummere, hvad det egentlig er, der har foregået i 48 timer. Jeg skulle hilse fra Clemen Kærsgaard mange gange, og også Adrian fra i går. Og jeg vil for det første sige tillykke til jer, alle sammen, fordi det er jer, der skal lyde tillykke til. Tak for deltagelsen, tak for... En fantastisk debat. Tak for en fantastisk stemning. Masser af spørgsmål, og mange har brændt ind med mange flere spørgsmål, og det bliver sikkert meget, meget bedre. Den anden ting, jeg vil sige, jeg har hørt, og nu tror jeg heller ikke, nu kigger jeg ned på politikerne, fordi så må de jo ligesom være lidt lip-sync, hvis det er, jeg siger noget forkert, men også, at vi kan sige velkommen til næste år. Og det synes jeg måske var det aller vigtigste. Og se, det der er vigtigt, det er, første gang jeg blev kontaktet om det her, så sagde jeg, hvad siger I? Mors. Og nu har jeg lært, i Nykøbing Mors
på Mors. Okay? Ja. Se, på 5-6 måneder er det faktisk lykkedes, vil jeg sige, at bygge en national bevågenhed op omkring det her. At sådan set få en succesfuld arrangement, masser af vigtige paneldebatter, og for første gang egentlig, at dansk kunst og kulturliv har fået sit møde. Det er faktisk en lille historieskrivning, så det er ikke bare et hvilket som helst møde. Så det i sig selv er måske det aller vigtigste, der kommer ud af det her, det er, der er kommet en platform, for vi fremover kan diskutere og få sat kunsten og kulturen på dagsordenen, og den har I skabt til hele Danmark. Så tak for det. Ja. Den anden ting, nu har vi snakket om, hvor skal pengene komme fra, finansiering, vi har snakket om visioner osv. Der er en ting, som vi ikke har snakket så meget om, det er selvfølgelig, hvilke muligheder ligger der i EU? Og nu vil jeg bare lige sige det her, fordi der er jo noget med, at man skal trække nogle spor til, hvad er det, vi skal snakke om næste år. Og det er jo bare, at hele denne internationalisering, vi også var inde på her, det er, der er faktisk kommet nogle nye planer, Creative Europe, som er vedtaget, politisk vedtaget i EU, hvor at der kommer 30% flere støttemidler til kreative og kulturelle iværksættere. Og det er jo bare noget, jeg vil sige nu, at der for så vidt også fra europæisk side, midt i en krisetid, er en større forståelse for, hvad vi har snakket om her. Og det er måske også til de enkelte kunstnere, som jo indimellem har sagt, jamen, hvad så med os? Så kommer der altså nogle muligheder derfra. Og der vil jeg så bare lige kort notere, at man lægger op til med denne stigning i 30% i støttemidler til krydssektorielle samarbejder, øget transnationale samarbejder, det vil sige, det er det, vi snakker om her, støtteudvidelse af markederne for den enkelte kunstner, nye lånefaciliteter for kulturelle iværksættere og optimere det potentiale, der er for økonomisk vækst, jobskabelse og social inklusion. Det er 30% forøgelse midt i en krisetid. Og det synes jeg kunne være rigtig, rigtig spændende at diskutere, hvordan kan vi blive i Danmark meget, meget bedre til at få del af de 30%. Vi har snakket meget om, hvor pengene skulle komme fra. Der var måske nogle muligheder derfra. Og så selvfølgelig, at vi også har snakket om børn og unge, hvor vigtigt det er. Og måske skal vi have det meget mere på dagsordenen også, og vi måske skal vi også have flere børn og unge ind i salen og diskutere med os næste år. Christian Stadil sagde noget om, at vi manglede en national vision. Og det vil måske også være en af de ting, som vi skulle tænke lidt over. Og så har jeg hørt meget om, at vi skal snakke værdier. Fordi værdier handler om de formål og den vision, vi har for vores kunst og kultur. Og derfor er vi også nødt til at snakke om værdier. Og det vil sige, jeg vil konkludere med at sige, er der masser at snakke om og debattere, det kan vi vist roligt sige. Har vi kun lige fået taget hul på det, det kan vi også godt sige. Men det aller vigtigste, det er, at vi har fået et forum for at diskutere det her. Og det tror jeg, at mange af de store, skal vi sige, lidt mere københavnske kulturinstitutioner og kulturledere, de har siddet lidt og sagt, lad os nu se, om det bliver til noget. Lad os nu se, om det kan betale sig at tage herop. Og jeg skulle hilse at sige, at jeg tror, at I vil se rigtig, rigtig mange af dem til næste år. Og det vil sige, at I kan godt begynde at bygge nogle hoteller. I kan godt begynde at bygge nogle telte, hvor vi kan være derude, fordi der er mange flere, der skal overnatte i meget længere tid, end vi har her. Så det vil jeg så glæde mig til.